Og velkommen til min lille podcast herinde på YouTube. Jeg tænkte, det måske var på tide, at jeg lagde en lille update op på farvehaven, som jeg fortalte om i sidste afsnit, og viste jer, hvad jeg havde rundt omkring. Nu er der jo nok gået en måneds tid mere, og der har først været en måned eller sådan noget med enorm tørke. Så det har været lidt hårdt for nogle af planterne. Nu er vi kommet ind i en periode med masser af regn, ja, de har det lidt bedre nu. Jeg sidder her ved siden af en skøn, smuk, mørk georgine, og det er altså ikke en klassisk plantefarveblomst, men man kan jo gøre sig forsøg med den. Den kan godt give nogle fine farver, men de er ikke helt så holdbare som så meget andet. Men smuk er den i hvert fald, og nu tænker jeg, at vi kan gå ud og kigge på alle de andre ting. Og noget, der er svært at komme udenom her i farvehaven, det er altså de her kæmpe store farvegåseurt, som fylder i hvert fald tre hele af mine højbed. De kommer alle sammen fra en lille bitte plante, jeg plantede forrige efterår. Og de har altså frøsået sig selv over et enormt stort område heroppe i min have. Men det gør ingenting, fordi at man kan farve sindssygt dejlige gule farver med dem. Og især bladene på dem giver også nogle rigtig fine ekoprints, så det gør altså ikke noget. Jeg tager lige lidt tættere på, så jeg kan se, hvor vilde de er. Her kan jeg så se, hvordan de har overtaget det hele stort set. De er bare så store og flotte. Ja, men altså, hvad har vi ellers her? Vi har jo et kongelys, der stikker op her, og vi har en lille parykbusk inde i midten, og så har vi noget røllike. Herover har jeg også endnu mere røllike. Og så gemmer der sig også lidt gyldenris hernede. Det har det så for en gang skyld lidt hårdt, men det er nok fordi den her gåseurt, den altså har overtaget ret meget. Herover er der også lidt gåseurt og så nogle flere forskellige røllikker. Og regnfanden, som lige nu er ved at åbne sig op og blomstre, og en lille mariehøn. Den klarer det jo fint, men man kan godt se, at den har lidt gule blade, fordi det har været så tørt i år. Herover har vi en lille skovgul kosmos. De klarer sig egentlig ret fint. Flere små mariehøns. Og her, der er virkelig sket noget de sidste par uger, hvor der er kommet lidt regn, og det er altså de her filtbladet kongelys, som virkelig er taget ved nu, og som også begynder at blomstre. Og de kan altså give nogle rigtig heftige gule farver. Og så hernede, flere af de her skovgule kosmos, de giver vildt mange blomster. Jeg har lige høstet dem i går, og der er allerede så mange nye. Flere forskellige typer af røllike, og en skønhedsøje, som jeg så også lige har høstet i går. Så der er ikke så mange på, men der er masser af knopper. Ja. Så det går også ret godt heroppe. Generelt klarer det sig bedst de sådan lidt hårdføre ting, som de her kongelys, røllike, gåseurten og de her kosmos. Skønhedsøjerne, dem tror jeg, synes det er lidt for blæsende herop, og måske også lidt sådan for hård eksponering af sol hele tiden. Men det hele hænger lidt til den ene side, fordi blæsten kommer primært fra den ene side, men overall så går det jo ret godt, og jeg kan høste masser af farvestoffer herfra. Så lad os gå ned i den anden del af haven. Så er vi nede ved mine indigoplanter, og de har altså virkelig godt kunne lide, at der er kommet noget regn. De har haft det rigtig hårdt i tørken, men nu er de altså for alvor blevet rigtig, rigtig flotte. Og det er også super godt, fordi jeg jo har et indigo-kursus her i næste weekend. Så der skal vi bruge de her planter, så det er lidt vigtigt, at de har det godt. Så Getas her har jeg lige høstet i går, så der er heller ikke så mange på. Men jeg høster altid, hvis jeg ved, at det skal blive lidt hård regn. Fordi det kan altså godt ødelægge blomsterhoderne lidt. Og så herover er det virkelig gået amok. Der har jeg også en skønhedsøje. Og her har jeg de her skovgule kosmos, som også kommer til at give en masse
Jeg har nogle syre. Og så har jeg de her brønsel, som bare blomstrer. Helt vildt. Vi har jo en vild med vilje have her. Altså, noget af det er ikke helt med vilje, noget af det er bare vildt. Men hvad kan man sige, overall, så ønsker jeg at have en ret vild have i forhold til dyrelivet og insekterne. Og det synes jeg også virkelig, vi lykkedes med. Der er sindssygt mange forskellige dyr i vores have, og det kan jeg bare helt vildt godt lide. Masser af insekter. Der er frøer, der er tusser, der er firben, pindsvin, jeg ved det ikke hvad, altså masser af fugleliv. Og man får jo kun alle de sjove dyr, hvis man også har nogle af de trælse dyr, altså hvis man har bladlus, og hvis man har vipse og alle de der trælse ting, myrer og jeg ved ikke hvad. Men det betyder ikke så meget for mig. Jeg vil gerne have alle de her sjove dyr i haven, jeg vil gerne have masser af fugle, jeg vil gerne have masser af insekter, der bestøver. Så derfor så har vi det lidt vildt. Men derfor bliver det også nogle gange lidt for vildt. Og det var det, der var sket nede i det her bed, som jeg lige har luget. Det var, at det var blevet fuldstændig vildt. Fyldt med tisler, og jeg kunne ikke have noget i det. Så det bed har jeg altså måtte luge, og nu har jeg gjort det til et ekstra bed i min farvehave. Så nu vender jeg lige om, så kan I lige se, hvad jeg har gang i her. Ja, så her, der havde jeg et bed, der bare var blevet fuldstændig vildt, sådan lidt alle. Det er derovre i hvert fald. det har jeg lige gravet alle rødderne op, og så har jeg fyldt efter med noget kompost. Og så havde jeg nogle ting, der havde stået og egentlig skulle plantes ud, men som har stået sådan lidt længe i potterne og var blevet lidt travlig at kigge på noget af det. Men det er så kommet herud nu. Og det er altså flere af de her brønsel. De er bare super gode til EcoPrint, og de breder sig ret godt og ja, er generelt ret nemmere at have med at gøre. Nogle fine tagetes i nogle lidt andre farver, end hvad jeg har prøvet før. Så dem snupsede jeg også lige med hjem, hvor der var nogle gode tilbud. Og så har jeg lidt kosmos her. Nogle af dem er lidt triste, men de skal nok få det fint igen. Og så har jeg lidt flere af de her japanske indigoplanter, som altså havde stået i drivhuset ret længe, fordi jeg ikke lige havde stået og sætte dem ud. Men nu står de her. Og den sidste plads hernede, det bliver til at sætte indigo-stiklinger på. Efterhånden, som jeg høster mit indigo, så laver jeg nye stiklinger, og så planter jeg dem ud hernede. Så ja, det var det for farvehaven. Nu har jeg lige skiftet tøj, fordi jeg tænkte, at det egentlig kunne være ret sjovt at teste, hvilke farver alle de her forskellige blomster, jeg har dyrket i haven, giver. Så jeg vil lige gå i gang med at bejse noget garn, og så tænker jeg, at jeg kunne tage med for at se, hvordan farverne bliver. Herovre ved siden af, der har lige noget garn, der har ligget i blød nede i noget vand her. Og det er det ene type garn er 100% silke. Hvor er kameraet henne? Ja, det kan ikke ses tydeligt her. Det ene er 100% silke, og det andet 100% uld. Og jeg er lidt spændt på at se, hvilke farver jeg får på den her 100% silke. Just a bacon. Fordi silke, det er noget af det bedste at plante farve på. Det giver bare nogle helt vildt flotte farver. Så jeg har taget ulden med også for at have noget at sammenligne med. Så kan I lige se, hvordan det bliver på uld og hvordan det bliver på silke. Jeg har tænkt mig at bejse med alun bare, og jeg hælder lige noget kogende vand over mit alun, som jeg har afvaret. Det er nede i glasset her. Det er bare det her alun fra, det kan jeg ikke lige fokusere på. Det er bare alun fra Matasag. Man kan også købe det på nettet. Grunden til, at man bejser først, det er for at få plantefarven til at hægte på. Hvis man ikke bejser sit garn først, så får man ikke nogen særlig kraftige farver, hvis man nærmest får noget overhovedet. Og selv hvis man får farver, så vil de være meget nemmere at vaske af igen. Alun går ind og laver sådan en kemisk forbindelse med farvestofferne i planterne. Så er det her farvestof i planterne, det går fra at være vandopløseligt til at blive ikke vandopløseligt. Og det betyder altså, at man ikke bare lige kan vaske det af. Det kan stadigvæk godt. Hvis man bruger noget, der ikke er lysægte og så videre, så vil det ikke holde alligevel, selvom man har bejset. Men hvis man bruger noget, der holder, så holder det altså
rigtig godt, fordi at det har lavet den her kemiske forbindelse til alunder. Så derovre har jeg bare lige oplyst i noget kogende vand her. Og jeg sørger bare lige for, at det er helt rørt ud. Og så hælder jeg det bare over en gryde her. Og i den gryde er der bare koldt vand, lunt vand, som garnet har ligget blød i, så det har nogenlunde samme temperatur. Normalt, når jeg arbejder med silke, så vil jeg nok arbejde med en koldbejse, fordi det er lidt mere skånsomt. Jeg har sådan en video her på YouTube, der hedder verdens nemmeste bejse, eller jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Jeg linker til den hernede, hvor jeg viser, hvordan man kan koldbejse. Men lige i dag, så vil jeg gerne have, at det skulle gå hurtigt, så jeg laver en varmbejse. Så nu putter jeg mit garn ned i og tænder, og så skal det være ved omkring 80 grader i en times tid, og så er det klar til at farve på. Så det putter jeg lige i. Og så sætter jeg lige et termometer i her, jeg bruger sådan et grødetermometer her, det synes jeg er meget smart. Og så tænder jeg for den. Så nu har garnet bejset her i en times tid, jeg har slukket for det. Nu lader jeg det bare lige stå og køle lidt af. Så skal jeg i gang med at lave nogle farvebade, og det er bare sådan nogle små prøver jeg har, så derfor så gider jeg ikke at lave en stor gryde af hver. Så jeg laver min farvebad i sådan nogle små glas, og så sætter jeg alle glasene ned i en stor gryde og henkoger dem. Eller man siger, koger dem ned i vandbad. Og på den måde, så kan jeg så lave mange flere farver på en gang. Det jeg starter med nu, det er lige at hælde, jeg hælder bare lige noget 80 grader varmt vand, som jeg har varmet i min elkedel op over blomsterne, ligesom jeg har gjort her. Det her, det er lidt wildcard. Det er, hvad hedder det, georgineblad. Fra den mørke georgine, jeg sad over ved tidligere. Jeg tænkte, det kunne være meget sjovt lige at prøve at se. Og så har jeg nogle af de andre lidt mere rigtige hernede. Så her der har jeg farvegåsurt. Og der har jeg valgt, at jeg vil bruge forholdet 4:1. Som er et ret hæftigt forhold. Når det kommer til blomsterhovedet, kan man som regel klare sig med meget mindre. Men ja, det er jo bare eksperimenter det her. Så det er bare de ting, jeg synes lige er interessant at prøve. Så nu fylder jeg lige vand på, og her har jeg så bare brugt blomsterhoderne, men jeg kunne selvfølgelig også have brugt nogle af grenene. Ikke? Der går nok lige et øjeblik, før det sådan rigtig giver noget farve fra sig. Så har jeg taget de her skovgule kosmos, som også er rigtig fine, dem har jeg ikke prøvet at farve med før. Og der har jeg taget forholdet 1:1, så det vil sige lige så mange blomster, som man har farvemateriel, og det er sådan cirka det, man plejer at sige ved blomster, som regel blomsterhoveder. Så. Ja. Det næste, jeg har taget, det er de her farveskønhedsøje. Dem havde jeg ikke så mange af, så her har jeg taget 20 blomster, og så må vi se, hvad det rækker til. Det svarer nok til cirka 5 gram. Nu løber jeg tør for vand. Jeg finder lige noget mere vand. Tilbage med vand. Ja, den får lige en slat mere. Ja. Skal jeg rimelig hurtigt noget hernede. Og til sidst vores tagetes. Ja. Nu finder jeg lige en rest til min gryde til at stille glasene på, og så kommer jeg lige tilbage til jer igen. Nu har jeg lige fundet sådan en stor gryde frem, der står her. Det er sådan en saftvarmer, eller hvad hedder det, gløgvarmer, eller ja, elgryde, hvad man nu kalder det, som har en temperaturstyring på, og sådan en rest, man kan putte i bunden. Og det er nemlig ret godt, hvis man
sætter sine glas, hvis man laver det her med at sætte dem i vandbad, at man lige sætter dem på en rist eller et eller andet, fordi ellers så kan de godt nogle gange springe faktisk. Og det gør jo så, at jeg kan koge de her 5 farvebad på én gang, og det er jo en del mere energisparende. Når man bare skal lave de her små prøver, så er det altså en rigtig god måde at gøre det på. Men nu skal jeg vise jer, hvordan det ser ud. Nu har jeg tændt den på 80-90 grader, og så vil jeg lige give den en lille time måske. De har jo lige stået lidt her med det kogende vand over sig og blomster, for de frigiver deres farve relativt hurtigt på de her blade fra georginerne. Der kan man ligesom allerede se, at det har afgivet stort set alt sin farve ned i vandet allerede. Så men, jeg giver dem en lille time, og så siger vi bladene fra og kommer garnet i, og så må vi se, hvordan det bliver. Okay, nu har de her forskellige ting fået en lille times tid. Jeg har for eksempel min skønhedsøje her, hvor der er kommet sådan et rigtig fint lag, der ligner sådan noget lidt, når man spilder olie på noget vand-agtigt, sådan et glinsende lag op i overfladen. Og det er altså et rigtig godt tegn på, at der er kommet en masse god farve ud. Så nu ser jeg det lige igennem, så jeg får siddet blomsterhuderne fra. Og lidt ved siden af. Vips. Op tilbage igen her. Virkelig flot rød farve, jeg har fået her. Jeg tør lige det her op, jeg spildte. Så nu skal jeg så have et bund af de her garn med, hvor jeg har et fedt silke og et fedt uld. Og jeg putter lige over i noget rent vand først, for lige at skylle alun ud af, sådan så vi ikke får en masse alun, der ligger og flyder rundt ned i badet og tiltrækker farve, som ikke sidder på garnet. Sådan. Ja, så putter jeg den ned i. Man kan jo allerede se, at der kommer noget farve på. Lige sådan umiddelbart først, så ser det ud til at være mørkest på ulden. Men vi må se, når vi når videre i processen. Så det var skønhedsøje. Har vi tagetes her? Jeg tror, jeg er lidt mere forsigtig med at hælde i den her gang. Den er ret god i det. Ja. Den kommer, altså, man kan slet ikke se på kameraet, men det bliver rigtig gult og rigtig hurtigt. Næste levende billede. Det bliver de her skovgule kosmos. Det er sådan en ret flot, kraftig farve, det har fået. Og lige lidt i låget her. Også virkelig flot ud. Så har vi de
gule gåsehud her. Den kommer heroppe i. Og den får også et bundt her. Og så en flot gul. Og til sidst så kommer vores lille joker her. Med georginebladene. Det er altid spændende, når man tager noget, som er rødt eller lillet, så vil det rigtig ofte blive grønligt, eller nogle gange måske endda lidt blåligt, og andre gange vil det blive ja, rødlig eller lille. Så det er lidt spændende at se, hvad det her det giver. Lad os se, hvad det starter med i hvert fald. Jeg har næsten lyst til at sige gråt. Så spændende. Nu sætter jeg dem op i gryden igen, og så står de lige en times tid mere. Og så må vi se, hvad der er sket. Så er der gået en time mere, og nu vil jeg lige se, hvordan det står til i gryden. Det her, det var tagetes. Så nu løfter jeg den lige op, så kan I se. Det er blevet ret fint. Vi har silken herude, og så ulden herinde. Skiller dem lige lidt af her. Det er sådan en meget varm gul, næsten orange vil jeg sige. Det, man kan ikke rigtig se her på videoen, hvordan det ser ud, men jeg prøver at sætte noget billeder ind, og så ser I det også, når det er tørt. Det jeg har tænkt mig at gøre nu er egentlig bare faktisk, at jeg vil lade dem ligge her natten over nede i de her glas, så de kan suge så meget farve som muligt. Så jeg sætter den bare ned i gryden igen, og så får den lov at stå til i morgen. Det næste vi har her, det var skønhedsøjet. Og den kommer her. Den har sådan en lidt mere rødlig farve, især på ulden. Men ja, og sådan orange i det, men bare orange med lidt mere rødlig, et lidt mere rødlig skær. Prøv lige at se, om jeg kan skille ulden og silken ad fra hinanden her. Så, men den lægger jeg også bare tilbage ned i gryden. Her der har vi de der skovgule kosmos. Det er også sådan en orange farve. Jeg er faktisk lidt overrasket over, at silken ikke tager bedre imod, end den gør her. Ved de her farver. Og jeg ved ikke, om det er fordi, jeg farver to fed på en gang. Om det ligesom ville have været bedre at have skilt dem med i materialer. For jeg ved ikke, om uld suger farven lidt hurtigere, eller hvordan er manledes. Det kan også være bejsemetoden, at måske havde det været bedre med koldbejsen på silken.
Altså, det er nogle smukke farver, men de er ligesom en del lysere på silken her, og sådan synes jeg ikke, det plejer at være. Nå. Farveskønheds, ikke farveskønheds, hvad hedder den? Farvegåseurten. Og der har silken faktisk taget mere imod ved den her. Det kan I heller ikke se her på, men det ser I, når jeg har tørret den. Men det er også bare sådan en virkelig flot, klassisk gul. Ja, rigtig flot. Og så til sidst jo til den her yoghurt, de lilla georgineblade. Og prøv lige at se her. Det kan man selvfølgelig ikke se. Men det er altså nogle sindssygt flotte grønne farver, især på silken. Har fået sådan en helt mørk, nærmest mosgrøn eller petroleumsgrøn-agtig farve. Så den glæder mig lige til at vise jer sådan i, når den er tørret og så videre i noget bedre lys. Fordi det er ved at blive lidt mørkt her nu. Og ja, vi står også over i skyggen, så. Men ja, nej, man kan ikke rigtig se det. Men vildt flot farve. Man må sige med georginerne, det er nok ikke det mest holdbare. Altså det kan være at prøve at lave en lysægtighedstest for lige at se hvordan den holder i forhold til de andre. Men i hvert fald vildt flot. Og altså man kan sige, når det er på sådan nogle små 5 grams prøver her, så gør det jo ikke noget. Altså hvis jeg opdager, at den ikke er lysægte, så har jeg jo bare den erfaring med mig. Ja, jeg lader dem stå hernede, og så kan det også være, at jeg i morgen laver nogle flere, fordi jeg har lidt flere fede garn. Men ellers vender jeg i hvert fald tilbage, når jeg har noget, der er tørret og klar til at se på. Så er prøverne tørret, og de er bare blevet sindssygt flotte. Kan vi lige starte fra en ende af. Her har vi farveskønhedsøje. Og det var altså den, hvor der bare var lige de her 20 blomsterhoveder. Nogle af dem var tørrede, nogle af dem var friske. Og der var altså rigtig meget farve i. Der har jeg også lige gemt farvebadet, så kan jeg lige farve et eller andet andet i. Så har vi farvegåseurt. Og der er den jo meget kraftig her gul på ulden. Og lidt mindre kraftig gul på silken. Og ja, det overrasker mig egentlig en lille smule. Jeg ved ikke lige helt. Jeg havde forestillet mig, at de fleste ville farverne blive meget kraftigere på silken eller på ulden, fordi sådan synes jeg tit, det er. Men det virker til, at der er lidt forskel alt efter, hvad for nogle planter det er, hvad der er kraftigst. På den her skønhedsøje, der er ulden jo også en del mere orange, end silken er herover. Så, spændende. Så var der de her skovgul kosmos, og der farvede jeg i forholdet 1-1, og jeg synes især på ulden er det bare en virkelig fin orange. Den er sådan lidt anderledes, end den ser ud på kameraet nu. Måske lidt mere sådan her, ja. Og igen, der er silken, den har heller ikke taget helt lige så godt imod. Den er mere orange. Ja, den er mere orange i virkeligheden, end den er på kameraet her. Min farveprøver flyver væk her. Men ja, jeg synes den er rigtig flot. Egentlig på begge to. Og hvis man havde, jeg kunne forestille mig, hvis man havde lidt mere i, så ville man nok også nå hen af i den her tone. Så er der Tagetes, og der er bare smæk forskillingen på den. Det er der altid ved Tagetes. Det her, det var, tror jeg, de gule. Til Getis. Man får nogenlunde samme farver af de orange, og så kunne jeg tænke mig at prøve med nogle af de helt mørkerøde, for at se, om det giver noget andet. Men ja, den er mørkest på ulden, men den er ligesom mest skrigende herovre på silken. Virkelig flot. Og så var der den her med de mørke georginer, og det er jo bare altså nogle helt fantastisk smukke farver, der kom ud af den. Som sagt, så tror jeg ikke, de er specielt holdbare. Det kan være, at jeg prøver at lave en lysægthedstest på dem.
Men altså, hold kæft, mand. Det er godt nok flot. Så ja, det var dem. Kan vi lige have dem op igen her. Ja. På silken og på ulden. Ulden. Så jeg tænker, det var det fra i dag. Ja, det her eksperiment, eller de her små prøver, har lidt fået mig til at tænke, at jeg nok bliver nødt til at prøve med alt, jeg har i haven, der kan farve. Jeg havde egentlig lige tænkt, at det bare lige skulle være nogle af de farveplanter, som jeg sådan har dyrket i min have, men nu får jeg jo lidt lyst til at prøve at lave en uld-silke-version af alt sammen. Så ja, det kan godt være, at der kommer nogle flere opdateringer omkring det her på kanalen, fordi det bliver jo lidt et større projekt, men jeg har sat 4 mere i gang. Så ja, næste gang kan det være, at jeg viser nogle flere frem. Og ellers bare god sommer derude.